Værsgo. En tynd. Det buber. 1, 2. Okay, nu virker den. Okay, super. Hvad er en god medborger egentlig? Du skal følge med for helvede. Hvor langt? Hvad er en god medborger egentlig? Du skal følge med, Emil. Hvordan? Nå, jeg skal gå med. En god medborger? Hvad er det for noget? Er det måske mere end bare at lade en gammel dame over vejen? Eller stemme til Folketinget? Jeg ved det ikke. Skal vi prøve at spørge nogen? Hov, der er jo sådan en, vi kan spørge. Ja, vi har selvfølgelig en at spørge. Og kan du fortælle os, hvad du hedder? Jeg hedder Fløjs, ligesom toilettet. Okay, Fløjs. Hvad vil det sige at være en god medborger? Altså, hvis man skal ikke ryge hash, for det er ulovligt. Nej, det er nemlig ret ulovligt. Ja. Jeg tror for noget, vi kan spørge. Dag. Hvad vil det sige at være en god medborger? Hvad vil det sige at være en god medborger? Ja, altså at man interesserer sig for landet, og man ved, hvem der styrer, og hvilken styreform man bruger i landet. Ja. Hvad vil det sige at være en god medborger? Altså man skal jo have kendskab til kongehuset. Det er meget vigtigt nemlig. Og der kan man læse billedbladet, og man kan se der et. Tilbage til studiet. Godt. Jamen altså, vi kommer ikke helt tilbage til studiet. Så, men vi har fundet en mere. Og hvad vil det så sige at være en god medborger? Det er at hjælpe andre. At være god til at... og ikke kun tænke på sig selv. Være mere deltagende i det hele taget i livet og hjælpe. Ja. Det var nogle rigtig gode punkter. Har du mere at sige? Måske? Jeg ved ikke, hvad I har tænkt på. Er der noget bestemt, I tænker på? Altså... Nej. Nej, ikke Nej. sådan. Altså, jeg synes bare generelt, at man skal være mere betænkt med sine medmennesker. Ja. I hele taget. Altså, folkefærdige der, de er meget... De tænker næsten meget egoistisk. Ja. Og det er jo rart, at det ikke bliver lavet om på. Det lyder meget fornuftigt. Ja. Så Ja. det er faktisk sådan min holdning til det. Ja. Så tror jeg bare, vi siger tak for i dag. Hvad laver du? Hvad vil det sige at være en god medborger? Fuck af med dig, mand! Nå, det var noget øv. Der fik vi ikke noget svar. Men jeg tror også, vi har nok for i dag. Så jeg tror også, I mennesker, der er bag skærmen, I har en god idé om, hvad vil det sige at være en god medborger. Jeg er Bubber fra TV2. Tak skal I have.